en kæmpe fornøjelse at få lov at være med i aften. Og få lov at være i teateret med jer og høre rap og strygermusik og ikke mindst de fire gutter her. Mini Forrest, Shine i midten, Deep Burst. Forbundet til hinanden som en menneskelig rebstige på vej ud for at redde ejes i det iskolde vand. Det var godt nok en stærk omgang, og det kunne man jo også mærke, hele salen holdt jo vejret og gispede og grinede og var med. Og det kan jeg godt forstå, fordi det var noget, der var helt ind til kernen af, hvad der er vigtigt her i livet, men også hvor svært det egentlig kan være en gang imellem. Både at være barn og være ung og være til i det hele taget, så det tror jeg kommer til at tænke over længe. Det var min Jallafestival-debut, og det var jo helt fantastisk. Tænk, at det har fandtes, og jeg ikke har oplevet det før nu. Det var en kæmpe fornøjelse at være med.